kære venner, foran jer står der noget, der skulle forestille tre nye studerende på Odense Universitet. For cirka 4 uger siden var det os, der sad på skolebænken, som I nu sidder på. Og ligesom vi dengang blev præsenteret for den høje videnskabs velsignelser, vil vi nu tage jer ved hånden og føre jer ind i nogle nye studerendes eventyr. Jeg er en ny studerende, og her er min beretning fra mandag den 3. i 9. 84. Søvndrukken ankommet med 4 tog fra Københavnstrup, trådte jeg ind på uni som repræsentant for NOK-generationen. Som anført i invitationen fra administrationen på universitetet, mødte jeg selvfølgelig i meget god tid, så jeg kunne finde min plads, hvilket man til sidst kun fik 5 minutter til. Med det tildelte oversigtskort over lokalet i hånden, som jeg selvfølgelig havde vendt på hovedet, mødte jeg mig frem gennem masserne til min dertil indrettede plads. Som en 350. del af de unge, håbfulde talenter, skuglede jeg rundt i auditoriet og håbede på, at mine forventninger ville blive indfriet. Forventninger om mine kommende klassekammerater, tutorer, kantiner, lærer, forelæsninger, venner, bolig, penge, fester osv. Og hvad mødte man så? En instruktion i at løse fysikopgaver. Og i hvordan arbejdsløshedssituationen ville se ud om 10 år. Alt sammen med relevant. Så blev jeg sat sammen med 24 andre knopskud fra blomsten af Danmarks ungdom. Og da jeg til lige så min rustutor, tænkte jeg, ja, man kan jo ikke være lige heldig hver gang. Det viste sig gennem intellektuelle lege, at det egentlig ikke blev nødvendigt for mig at sætte mig ned på deres niveau. Det kom helt af sig selv. Herefter gik turen i boghandlen for at finde ud af, hvor mange penge jeg skulle bruge på bøger. Det viste sig, at det blev 1.500 kroner, så der røg jeg SU'en fra september måned. Så gik jeg hjem med nagende samvittighed, og jeg skulle bede om kredit på vandrehjemmet den første måned. Og som sidste udvej ringede jeg til Rio Fyn for at høre, hvilket nummer jeg var blevet i køen. 547 lød svaret. Dagen gik på held, og jeg besluttede at spendere min sidste 25 år på at ringe til min mor. I røret hørte jeg hendes glade stemme. Hvordan går det, min pige? Her går det godt.